Er klar på at filme? Ja. Filmer du? Filmer du? Okay. Hvad? Ja. Det var testforsøg nummer 1. Hvordan har du det, Inge? Ja, det er rundt. Men du... Er der klar for nummer 2? Du har ikke kameraet. Nej, du er ikke filmer. Er I klar? Ja. Hold på, hold til op. Ja. Okay. Kom bare. Er I klar? Du skal næsten holde på den der stol i stedet for. Det går hurtigt. Ja, nu. Griner. Åh! Godt. Hvad skete der? Du skal jo lige blive der. Du skal jo lige blive.